Hej YouTube, og nu vil jeg vise, hvordan man spiller. Nu vil jeg vise lidt CSS. Eller nu vil jeg spille lidt CSS. Hacker. Prøv at se. Okay, han hacker så meget. Kill confirmed. Jeg håber, at der er mange, der ser min film og sådan lidt, men tror jeg ikke der er. Men jeg håber. Sucks that. Jeg var her. Det er der. Nej. Det er jo så lige. Nå, godt. Og så i dag der vil jeg spille højhus med min snyde. De der snydeveje. Nej, ved du hvad, jeg tror jeg spiller MVP lige. Ja, så lige på MVP. Ja, der står der bare MVP lige 2. Jeg har stadig slik til lommen i det. Jeg har stadig det der slik til lommen. What? Der er ikke long jump på. Godt, der er i hvert fald noget skud til.